Skal vi se, om vi har i lammen? Er sjøl? Hvad? Skal vi se, om vi har i lammen? Hvad? Er det narko på hovedet? Hvad? Er det narko på hovedet? Hvad har vi der? Det er narko på hovedet. Skal vi have den kamera her? Hvor er det henne? Narko på hovedet. Ej. Han står i. Vi har en sidste en. Tørret kylling. Ej, mander, hvor det var godt, det der. Det var flot. Ja, der er mere i lommen, ikke også? Det er der. Hvad skal jeg? Hej. Hedder du Bob? Hej, Bob. Hedder du Bob? Ja, du gør. Du hedder Bob. Og du vil være træt nu. Ja, du vil være træt. Hvad var vi snakkede om? Var det den 25. i dag? 26. Og første dag den 13. i 3. Ja. Ja.